jeg vinder, kan ej købes for penge. Rigtige venner kan ej købes for guld. Rigtige venner er noget, man køber. For dem er stilling, status og rigdom lige et nul. Ved du hvad det er, man kalder rigtige venner? Det er dem, der stiller op, hvis alt går galt. De går ikke efter rigdom eller status. Følger dig i med- og modgang overalt. Rigtige venner kan ej købes for penge. Rigtige venner kan ej købes for guld. Rigtige venner er noget, man køber. For dem er stilling, status og rigdom lige et nul. Rigtige venner går ej bag din ryg og visker. De forsvinder ikke, hvis du har gjort en fejl. De går ikke rundt med skadefryd og venter, at en sorg og modgang snart skal knække dig. Glæde får, når du har medgang. Rigtige venner føler med dig, hvis du har tabt. Men de dårlige med smerte ser din sejr. Håber på, at snart din sidste ord er sagt. Rigtige venner kan ej købes for penge. Rigtige venner kan ej købes for guld. Rigtige venner er noget, man køber. For dem er stilling, status og rigdom lige et nul.